Det er med stor fornøjelse, at jeg i dag formelt set kan skyde cykelsæsonen i gang. Og når jeg siger formelt set, så er det selvfølgelig fordi, at allerede så har rigtig mange aarhusianere fundet cyklen frem, og det er positivt. Og så er der selvfølgelig alle de super seje aarhusianere, som cykler hele året rundt, også selvom der i år har været lang vinter med meget sne, også på cykelstierne. Vi har gjort alt, hvad vi kunne for at holde cykelstierne så farbare som overhovedet muligt, og for den indsats har vi modtaget rigtig mange positive tilkendegivelser fra borgere, så tusind tak for det. Men nu kigger vi fremad. Foråret har meldt sin ankomst, og det er et mål, at Aarhus skal være fremtidens cykelby. For at nå målet, så vil der blive igangsat en helt lang række spændende og innovative projekter, som skal sætte fokus på cyklismen og på at skabe bedre forhold for cyklister i Aarhus. Byrådet har afsat knap 70 millioner kroner til indsatsen for at fremme cyklisme over de kommende 5 år. Og som aarhusianer, så vil man opleve, at en lang række spændende projekter vil blive igangsat allerede i år. Blandt andet Danmarks første cykelgade nede i Mejlgade og en ny højklasseret cykelrute fra Aarhus til Lystrup og EO Engsø. Indsatserne, de er mange de kommende år. Personligt så prioriterer jeg det højt, at vi får skabt bedre vilkår og mere sikre cykelveje for skolebørnene. Rigtig mange forældre er utrygge ved at sende deres børn afsted i skole på cykel, og det er en skam. For når man kører sine børn i skole alle sammen, så skaber det trafikkaos, og det bliver vejene bestemt ikke mere sikre af. Vi ved, at en femtedel af alle danske børn er overvægtige, og derfor er det vigtigt, at vi får skabt bedre muligheder og faciliteter for fysisk udfoldelse, så forældre med ro i sindet kan sende deres børn afsted i skole på cykel. Derfor er det også med rigtig stor glæde, at jeg i dag kan stifte bekendtskab med Cykelfanten og hans, som er maskot for Cykelby Aarhus, og hans cykellejebane, som er for de allermindste børn. Det er nemlig muligt at leje sikre cykelvaner ind allerede fra 2-årsalderen, og gode cykelvaner, de holder det meste af livet, så derfor vil vi gøre, hvad vi kan for at udbrede det kendskab til de fleste af byens børn. For mig personligt har cyklen altid været det naturlige valg. Det hænger måske sammen med, at jeg er vokset op på en lille ø, hvor der ikke var så forfærdeligt mange andre muligheder. Men cyklen er et naturligt valg, både når det gælder transport og når det gælder sport og fritid. Og i Aarhus har vi jo rigtig mange gode muligheder for at komme ud i skoven og ud i naturen på cykel. Det skaber bedre plads på vejene, og det er også med til at skåne miljøet. Jeg håber, at alle fremmødte i dag vil blive inspireret til at bruge cyklen frem for bilen af alle de mange spændende udstillinger, der er. Og så håber jeg, at I vil gå foråret i møde med stor inspiration til at vælge cyklen frem for bilen. Og med de ord, så vil jeg give ordet videre til socialrådmand Hans Halvorsen, som vil skyde bicykelsæsonen i gang. Mange tak for opmærksomheden.